Jeg tog hjemmefra i går, søndag den 13. august 2023. Overnattede i Kassel, men ellers er jeg på vej til Schweiz. I dag vil jeg overnatte endnu en gang, og det bliver i Stuttgart. Det man ser her er Residenzschloss Ludwigsburg, som ligger ca. 14 km nord for Stuttgart. Hertug Eberhard Ludwig von Württemberg levede fra 1676 til 1733. Da han var 27 år gammel, lagde han hjørnestenen til et jagtslot i sine skove 14 km nord for Stuttgart. Dette var begyndelsen på den imponerende barokresidens, det største tyske slotspalads, som stod færdigt i 1733. Residensen bestående af 18 bygninger med i alt 452 værelser ligger i en 32 hektar stor park. Slottet er på tre sider omgivet af en stor park. Til slottets 250 års jubilæum i 1954 blev disse haver anlagt dels i historisk form og dels i frit efterlignet barokstil. Siden da har haveanlægget med tilhørende eventyrhave åbnet i 1959 været kendt under navnet Blomstrende Barok og er et populært udflugtsmål. Ensemblet af haver, beboelsesplads og de omkringliggende lystpaladser gør Ludwigsburg til en populær turistattraktion uden for statsgrænserne. Haverne, arkitektur og originale rummøbler viser med designformer af barok, rokoko og klassicisme forskellige opfattelser af forskellige epoker. Til 300-året for slottet i 2004 blev der åbnet 4 nye museer på slottet. Her har vi så den japanske afdeling af haven. Som det ses, dyrkes her også vindruer. For de mindste er der en fin karusel. Kigger man på børnene, er der ingen tvivl om, at dette lige er sagen. Jeg betalte 85 kroner for en indgangsbillet til parken. Jeg har afsat et par timer til at gå rundt, men vil jeg se hele parken, så vil det faktisk tage en hel dag. Eller i hvert fald det meste af en dag. Man møder en del dyr i haven, også et par flamingoer. Og på denne dag, hvor temperaturen er omkring de 30 grader, er det dejligt at komme igennem en kold grotte. Emigsburg, som denne bygning hedder, blev bygget imellem 1798 og 1802. I parken er der mange forlystelser, som børnene sætter stor pris på. Her er en af dem. Der er kø for at få lov at prøve. Der er også mulighed for at få en sejltur. Ved at trykke på en knap, kan børnene få Golia til at rejse sig fra borgen.
Jeg fik vel set en fjerdedel af parken, men var slet ikke inde på selve slottet. Det kan jeg godt ærge mig lidt over. Her har vi så hotellet, jeg skal bo på, indtil jeg i morgen fortsætter min tur til Schweiz. Efter indtjekning på mit hotel i Ditzingen, er jeg kørt de 10 km, der er til Killesberg Park, hvor jeg vil se udsigten fra Killesberg-tårnet. Det 42 meter høje tårn med sine dristige stålnetskonstruktion, fire platformer og to modstående trapper er for længst blevet Stuttgarts vartegn. Det står på det højeste punkt i den historiske Killesberg Park og byder på en hvid udsigt over byen og landskabet. Killesberg Railway har eksisteret siden parken blev åbnet i 1939. Stresemannstraße, som ligger op ad Killesbergparken, er, som det ses, meget trafikeret. Min aftensmad indtager jeg på Blockhaus i Stuttgart.